Jeg hedder Helene, og jeg er stifter og CEO af virksomheden Timo, som er startet ude på ITU, som egentlig var det speciale, Melissa og jeg skrev sammen, der så nu er blevet til en virksomhed. Jeg hedder Melissa, og jeg er også medstifter af Timo. Hos Timo sidder jeg primært med produktet. Timo er designet til børn med ADHD. Timo er en visuel strukturapp til smartwatches og smartphones. Det er en visuel kalender, der viser, hvad det er, du skal i løbet af dagen, og tæller ned på aktiviteten. På den måde, at de brugere, der bruger Timo på forkant i forhold til, hvad det er, de skal, og det giver dem en enorm støtte og ro. Ideen til Timo startede faktisk på ITU, da vi skulle skrive vores speciale. Og det var på det tidspunkt, hvor der var rigtig meget snak om ny skolereform, og at børn med for eksempel ADHD i højere grad skulle inkluderes i den normale folkeskole. Og der så vi lidt, og det var der mange, der også snakkede om, at de ville falde lidt ned mellem to stole, fordi de var for gode til at gå i specialtilbud, men måske samtidig havde brug for noget ekstra støtte i forhold til at gå i en almindelig folkeskole, hvor der er fuldstændig andre rammer. Så vi synes, det kunne være spændende at prøve at finde ud af, jamen, kan vi tænke noget teknologi ind? Kan vi prøve at forstå, hvordan sådan en hverdag er for familier, der har et barn, og for et barn med ADHD? Og kan vi tænke noget teknologi ind? Så vi startede faktisk helt bredt ud på specialet med netop at finde de her. Det var 5 familier, der havde børn med ADHD, og simpelthen prøve at være lidt en flue på væggen i deres hverdag og forstå, jamen, hvad er det? Hvad fungerer helt vildt godt? Hvad fungerer ikke så godt? Hvordan er det at være barn i det her? Hvordan ser børnene selv på det? Var også et rigtig, rigtig stort fokus for os. Og det var så al den empiri, der endte ud med at blive til et koncept, som så er det, der i dag er blevet til Timo. Det er da vildt dejligt, at Timo er blevet så stort. Vi havde ikke regnet med, at det skulle blive til noget andet end et speciale, men at da vi så var færdige, så de familier de henvendte sig til os. Og så var det jo rigtig fedt, at vi fik den opbakning og støtte fra blandt andet også ITU til at ligesom komme videre med vores produkt og vores idé. Vi fik mulighed for at søge nogle fonde og nogle legater, og som var med til at kickstarte, at det faktisk blev en virksomhed, og at vi i dag har 6 medarbejdere og kan hjælpe rigtig mange børn, så det er rigtig dejligt. Altså det er jo lidt surrealistisk, at det rent faktisk er gået fra at være en idé og en skoleopgave, til at vi har et produkt nu, og vi har folk derude, der bruger det og skriver til os, at det giver værdi og ændrer deres hverdag. Det er jo det, der gør, at man har lyst til at blive ved, og man har lyst til at få det ud til endnu flere, der kan få gavn af det. Så det er super fedt at arbejde med noget, man på den måde kan se giver værdi og gør en forskel for nogle familier.